Flowers, tror jeg også spiller, så vidt jeg husker. Så det bliver lidt af en dag. Men det plejer at være så hyggeligt om morgenen, der, når vi kommer alle ungerne fra børnehaverne og sådan noget, så er der, ja, det er bare skide hyggeligt, og altså, så synger vi alle sammen jo. Så alle de herlige børn, der står og danser nede foran mig, det er jo en rørende forestilling, ja. Så det nyder. Unger er sgu dejlige, de er livsbekræftende. Ja. Det er dejligt at have kontakt til små børn. Det savner jeg. Det er i hvert fald det, jeg mindes om, når jeg tænker på morgenerne, når jeg har spillet der i mange, mange år. Men det er altid det der, når børnehaverne kommer der, så er der totalt glad i låget stemning over det hele. Ikke? Jeg har lagt en af mine første optagelser på film der med digitale kamera fra Christianias fødselsdag 2000, og du spillede Den Grå Hal. Ja. Og der er sådan en god stemning. Altså, det er sikkert en dejlig dag, der er i dag, og så synger folk med. Sikkert en dejlig, der, du ved, gensang, ikke? Det er så dejligt. Og der er mange af dem, der er døde nu, ikke? Ja. De går alle sammen lige for tiden. Ja. Ja, jeg mener, at man kommer ikke afsted for at toget kører, og det er lige meget, hvad du gør. Jeg har prøvet at være deroppe et par gange, og bliver smidt ned hver gang. Så man kan ikke få lov at være der, selvom man ikke vil herned. Altså, jeg vil jo ikke helt tilbage igen. Når først der kommer ud, jeg mener, så er du glad, det kan jeg ikke opstille. Og når du så kommer ind i den afdeling deroppe, der lyser, ja, så bliver du lyksalig, ikke? Så vil du sgu ikke tilbage hertil. Så jeg blev smidt ud. Ja, jeg så smidt ud af himlen. TV Bella der, de har de sendte en udsendelse om Herman Brüch, ham der gøjleren. Ja, vidunderlig Herman. Ja, han var fandme så sød. Ja. Og han har jeg også kendt i mange år. Ikke? Og, ja. Og så har jeg affilmet den fra TV, og så har jeg lagt den på YouTube. Den dag Herman døde, kalder den bare. For han fortæller om, at han var nede og spille et eller andet sted, og så faldt han om på scenen. Han fortæller faktisk, at han havde et job, og så var der nogen, der ringede og spurgte, om han ville spille der. Og det sagde han, nej, det kunne han ikke, han skulle hjem og sove, ikke? Og så, men så var han sådan en, der ikke kunne sige nej, han ville jo gerne gøre folk glade, ikke? Så sagde han ja alligevel. Så spillede han i en eller anden folkeklub nede i Nyopsgade, tror jeg. Og så midt under koncerten, der faldt han om på scenen der, og mistede bevidstheden, så vågnede han op på gaden. Og så siger han, ham der krabagtermanden der, han sagde, kom herover. og han lå og holdt fast i fliserne der, fordi han blev trukket derover mod lyset, ikke? Og så der var så smukt, ikke? Og han havde størst besvær med at blive der, hvor han var, ikke? Ja. Og så kom der en ambulance, og så blev han genoplevet der. Ja. Og så hørte han en stemme, der sagde, han er sgu død, ikke? Nu er der sgu liv i ham alligevel, ikke? Og så forsvandt han fuldstændig, så vågnede han op 3 måneder efter. Med overlægen sagde, nu slukker vi for respiratoren. Og så var Linda der, hun sagde, nu skal du, Herman, ind i øret på ham, ikke? Nu skal du altså tage dig sammen, ikke? Hvis du vil være her stadigvæk, så skal du trække vejret selv. For nu slukker vi for respiratoren. Gjorde han sådan der, og så levede han 5 år til. Nå, fedt. Altså, jeg mener ikke, man skal afsted, før man skal. Jeg mener ikke, der er sådan ligesom et tidspunkt, der blev født på, og et tidspunkt, der kommer afsted på. Og jeg tror ikke rigtig, man kan lave op på det, i og for sig. Altså, det tror man bare toget kommer, og så må man vente til det kommer, og så er det ens tur. Ja. Men altså, man skal altid være sammen med sig selv, jo. Så det kan ikke blive ret meget anderledes, end det er, jo. Nej. Så jeg regner der med, jeg ved ikke, man kan jo ikke fløjte, når man ikke har en krop, du ved nok. Der er så mange ting, man ikke kan uden kroppen, og det vil man selvfølgelig savne. Man kan ikke spille guitar og
sådan nogle ting. Der er nogle ting der. Der er et problem, men det overlever man med. Ja, jeg tror ikke på, at der er noget bagefter. Ja, men jeg lover dig, der er ikke noget, der kan dø, du ved nok. Ham, der kigger ud, han kan ikke dø. Han har ikke noget med dit kroppen at gøre, jo. Nå. Han sidder bare i den, du ved nok. Men det er fordi, jeg er opdraget til det, så tror jeg ikke på det. Nå, ja, okay. Men Men det... altså, at du går roligt regne med, du skal være sammen med dig selv i livet af armen. Okay. Og det kan du altså ikke komme af med, tror jeg. Nej, men det jeg skal nok... Spørgsmålet er så, hvordan du har det med dig selv. Det er så det andet, ikke? Kan vi så mødes der i lyset igen? Uden krop? Altså, jeg kom kun ind i lyset, og blev gennemlyst, og blev lyksalig, og så tænkte jeg, forever her vil jeg være, du ved nok. Og så lød der ligesom et klap, ligesom en, der slog mig i røven, så sad jeg ned i kroppen igen, og tænkte jeg, fuck. Nå, ja, der var ikke noget. Men jeg fik da en blæsing, da jeg var deroppe. Så den er god nok. Men altså, du skal kigge op over, når du kommer ud af kroppen, så skal du kigge over hovedet på dig selv. Så vil du se solen, eller lyset, ja, det ligner en sol. Og så skal du bare flyve som Superman lige ind i den. Men alle, der prøver at dø, de siger jo, at det er så smukt og så varmt, at det bliver draget af det. Ja, det er det. Det er det største besvær med at... Nej, det er derfor, der er mange folk, de gider overhovedet ikke at være her. De vil ikke blive født, du ved nok, for det er federe på et andet plan, åbenbart, eller på en anden måde. Men jeg tror alligevel, jeg vil jo altid savne at spille guitar, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Jamen, jeg har siddet med den hele mit liv. Det er godt. Min lillebror, han spiller altid til fjernsynet også, eller til radioen, eller hvad. Whatever, det er jo ligegyldigt hvad. Ja. Men lige snart der er noget musik, så tager han guitaren og spiller til. Og han har klæbejern. Han kan, at man siger, et eller andet, ikke? Når det er på en melodi, så ved han, hvad det er. Han er en meget sjov klapper, han spiller sådan noget, altså han er sådan en historiker, bluesmæssigt, han spiller sådan, ligesom ting fra de gamle mestre, hans måde at spille på. Ja. Man kan sige, det er klassisk blues. Men det var en fed historie fra American Bluff, som jeg kalder det. Det er i 82. Hvad tænker du på? Ja, det var den historie, du var ved at fortælle om kokain på toilettet. Nå, ja. Nå, jeg sad ligesom, jeg følte mig som Holger Danske under Kronborg. Og så fløj alle de der, det var ligesom tissemyrer, der bare løb rundt om og snakkede alle sammen hele tiden. Jeg tænkte bare, hvad fanden er de gang i? Nå, jamen, de var ligesom helt op at køre med det der kokain. Altså. Og det var bare sådan en mund, der bare snakkede hele tiden på fuld hammer, uden at sige noget som helst. Så jeg følte mig sådan lidt tænkt. Og de var meget til at blive her, du mener, ja, det kan de fandme godt glemme. Det gad jeg bare overhovedet ikke. Det var for langt ude, mand. De har selvfølgelig smarte biler og store huse og håndbygget ditten og datten og hul i hatten. De var tænkende rige, det var nok, men de var bare totalt forvirrede mennesker, altså fuldstændig... I hvert fald når de tog til kokain der, så virkede det som en myretue af ingenting, ikke også? Simpelthen bare, så jeg sad bare der og kiggede på dem og tænkte, ja, det er godt med jer. Jeg skal hjem om et par måneder. Hvor længe var du i USA? Jeg var der 3 måneder, tror jeg. Okay. Var du inviteret, eller var du selv taget der? Nej, jeg tog derover med ungdomsklubben. Jeg tog først på en turné i Danmark med mit ungdomskluborkester. Og vi tjente så mange penge, at 8 mand kunne få en rejse til Amerika og hjem igen, plus $100 i lommepenge. Det gav turnéen, ikke?
Så rejste hele ungdomsklubben derover, selvfølgelig. Så blev vi udstationeret af alle mulige forskellige familier rundt omkring. Og, sådan noget. Og jeg kom selvfølgelig til at bo sammen med en rigtig hippie, der havde græs i baghaven, der groede sit eget græs, der var og sådan noget. Spillede guitar og folkemusik og sådan noget. Det var rigtig hyggeligt, ja. Hvor var alle de andre unger kom alle mulige andre steder hen i byen. Ja. Hvor var det? Hillsburg i Californien. Okay, ja. Det lyder sgu godt. Ja, det var rigtig hyggeligt. Jeg var i New Hampshire i 1974. Ja. I nogle måneder også. Og så spillede vi jo på gymnasier, og vi spillede på klubber med vores ungdomsklubban der, og vi var så populære på de der gymnasier, at pigerne, de besvimede simpelthen. Vi havde en guitarist, der hed Peter Flink, eller jeg kalder ham Peter Flink, Peter Berghardt hedder han. Men han kom frem på scenen, så skreg de, som det var sådan en Beatles-koncert, og så besvimede de. De var simpelthen bare totalt fuldstændig nuts med den gut der. Det var totalt vanvittigt. Så en astrolog, han sagde også, at hvis han var blevet i Amerika, så var han blevet verdensstjerne. Ja. De siger jo, at når Beatles spillede der, så var der enormt vådt på alle de bukserne, de pissede bukserne alle sammen, alle pigerne der. De tissede i bukserne? Ja. Ja. Jeg ved ikke. Men det hysteri, det blev vi udsat for med det der band, det var ret sjovt i efter. Altså, vi var danskere, der var derovre, vikingerne i Amerika, ikke? Altså, ja. Så vi tog det med godt humør. Det led Jacob jo også holdt der touring i USA fra Danmark, ikke? Så blev han samlet op af alle de der, han blaffede jo, ikke? Som vagabond, ikke? Så blev han samlet op af folk, der havde en eller anden relation til Danmark, ikke? Og blev inviteret hjem af stinkende rige mennesker, ikke? Og de læste det, ikke? Vi samlede op sådan med blaffer af en Rolls Royce, ikke? Ja. Og så blev de stoppet af politiet, fordi det er ulovligt at blaffe i USA, ikke? Og så lige snart, da de så, hvem han var på hans visitkort, så var det jo ikke noget problem. Sådan er det derovre. Det er Jensen. Jensen, hvem er det? Ja, Jensen, han skal være student. Ja. Han skal være student. Nå. Ja, det er en sådan. Ja, det kan man jo kalde det lidt. Op på 3. sal, der var jeg har en veninde, som har boet her også. Og hun giftede sig med en gut fra Finland. Og så lavede hun 3 drenge. Så fandt hun ud af, at det ikke derude. Og så er det... Nej, jeg tror, det var før det, de blev skilt, men altså, da Frej kom, det er den mellemste af dem, så blev Thor smidt uden for døren, fordi han var hysterisk og ikke at få hele opmærksomheden, selvfølgelig. Og så stod han deroppe og tog ud og sådan noget, og så gik jeg ud og lukkede døren og sagde, Thor, kom herned. Det er meget hyggeligere hernede, sagde jeg. Så kom han ned ad trappen, den lille knæk, han var ikke mere end 4 år. Og så lavede jeg en bananasplit til ham. Så forklarede jeg ham, Thor, du skal vide, at lige meget hvor mange, der kommer efter dig, så vil du altid være nummer 1. så så var han ikke, nej, det er Jensen, han er den 3. Ja. Men Thor, han bor oppe ovenpå hos faren der, og han laver sådan nogle programmer til film og til alle sådan nogle computerspil ting. Altså, han laver så værktøj til at lave de der ting med, ikke også? Sådan, så de kan lave alle de der med animationer og ting og sager. Så han har lige lavet et værktøj, som er ude i verden og bliver solgt over hele jorden. Så det går ham skide godt. Men så har jeg Jensen, han bor her sådan mere eller mindre fast. Og så har vi Frej, han kommer en gang imellem, og så hænger ud her. Det er også en fyr. Ja, det er den mellemste søn. Altså Jens er den sidste. Er det en stor lejlighed? Ja, du kan da gå ind og se, hvordan han har det Jensen derinde. Det er ligesom de unge mennesker.
så har jeg jo studeret rytmik igen. Det gjorde 2-3,5 år at finde ud af det der med tiden i rytmen. Det der med, du kunne være foran og bagved og på siden, og du kunne løbe rundt om den og så videre. Alt det der. Den frihed, der ligger i at forstå det matematiske, eller føle det, kunne mærke det. Ikke? Det øvede jeg mig på 3,5 år. Så lige pludselig en dag, man, så faldt tiveren bare, men så jeg det bare, mand. Men når jeg spiller... Og så gik jeg ud, og så spillede jeg min lærer, røven af min lærer. Ja. Ham der, jeg havde en lærer, der trænede mig, ikke? Jo. Så gik jeg ud, så løb jeg rundt om ham, så var det ikke ham, der løb rundt om mig lige pludselig. Så det var rigtig fedt. Og så spillede jeg jo med Flemming Kvist Møller og Christian Sivert i mange år. Ja, dem kender jeg. Og de punkede mig jo også i den grad, så jeg til sidst, du ender blev virkelig stabil, ikke? Christian Sivert sagde til mig, du er i virkeligheden den eneste, der rigtig har forstået det, sagde han til mig. Og det var mesteren, der talte, ikke? Jo. Ja. Så der var jeg virkelig stolt. Men altså, jeg havde også, jeg siger der bare, jeg havde så meget hård hud på mine fingre. Jeg kunne lave alle de der flaps og bak, alle de der kubanske lyde, du kunne jeg lave fuldstændig perfekt, ikke? Så jeg havde også, men til sidst så blev de så stive jo, det der hårde hud, at jeg begyndte at blive bekymret over dem, fordi de blev for stive, fingrene. Så var jeg fandt ud af, at nu har jeg jo lært det, nu har jeg forstået det inde i hovedet, ikke? Nu kan jeg føre det over på guitaren, ikke? Og så gik jeg væk fra det der med at banke hele tiden. Og så gik jeg over og trænede min spade. Men nu kan jeg jo så løbe rundt i tid, som jeg har lyst til. Og det er jo så ligesom det gik ud på at lære, ikke? Polyrytmik. Mm-hmm. Og det at være fri. Men når jeg spiller, så kan jeg også komme ind i sådan en eller anden trance-tilstand, hvor det bare kilder det hele. Ja. Og hvor jeg bare får det så godt af det, altså. Og det er simpelthen det bedste meditation, jeg kender. Ja. Og det er, hvis jeg finder en eller anden... Jeg kan godt lide mol, og jeg kan godt lide harmonier, ikke? Og jeg har ører for det, jeg er musikalsk, ikke? Jeg kan høre, når det lyder rigtigt, og når det svinger, eller hvad man skal sige, ikke? Ja, ja. Og jeg har lavet et helt bånd med jeg tror, der er 15 numre på, ikke? Som jeg kalder noget, ikke? Og så giver jeg den til folk. Og folk, de kan jo ikke høre de der fejl, fordi det kan almindelige mennesker normalt ikke. Men det kan musikere, ikke? Eller, men almindelige mennesker kan sgu ikke høre det. Og de nyder det, de er enormt glade for det. Og så er jeg jo glad. Jeg giver det gratis, ikke, til dem, og de spiller det, og jeg kalder det... Jeg har et nummer, der hedder Perlepolka, ikke, for eksempel, ikke? Ja. Og det eller andet, ikke? Og det er jo bare at kigge på det instrumentalt, det hele, ikke? Der er ikke nogen mikrofon, jeg synger ikke, jeg nynner ikke, jeg gør ikke noget. Sådan det er jo det, der er vidunderligt ved den nye tid, vi er i nu, at man kan få de der computerprogrammer, man kan sidde og indspille på, og så kan man lave sin egen verden. Ja. Det er også det, jeg har derinde. Ja. Det kan jeg godt lide nummer her. Ja.
Okay. Jeg synes, det er meget sjovt at jamme det der nummer der. Det er sådan lidt forskelligt hver gang, men det er meget sjovt. Ja. Det kan du også synge til ham gutten der. Before you cruise me, take a look at yourself. Men da jeg var på LSD i mit hus Troldhatten der i Thylejen i 79, så lige pludselig så oplevede jeg alle de omkringsiddende. Det var en hel masse, en hel gruppe, der kom i en dobbeltdækkerbus fra Holland i en hel masse flipper. Og så var de alle sammen på syre, da det kom. Nå. Og så havde de gemt det til mig også. Og jeg har altid haft det sådan, når jeg vil planlægge det, ikke? Og ikke bare tage noget som helst planlægge. Men det kunne jeg så ikke der, så jeg gjorde en undtagelse. Så tog jeg det jo for at være på trip sammen med dem. Og så efter et par timer der, så lige pludselig så virkede det overvældende. Det er det stærkeste, jeg har været på nogensinde. Og så lignede alle de andre sådan orangutang og chimpanse, den måde, som de sad i. Og fuldstændig, ikke? Og det blev stærkere og stærkere, og hele huset, det stod sådan og åndede nærmest, ikke? Som en lunge. Og jeg fik grineflip. Jeg sad og skreg og grin der i en halv time, og fik sindssygt ondt i maven, og indså, det var jeg nødt til at holde op med, ikke? Og så har jeg hørt senere, man kan bare dø af at grine. Og så tænkte jeg, sagde jeg til George, min gode ven der, min gode søde hjerteven der, jeg har hørt, at hvis man nu spiser noget, så kan det dæmpe udviklingen på det. Jeg vidste ikke rigtigt, hvad jeg skulle gøre, hvis det blev for endnu stærkere. Jamen, det skulle han nok ordne for mig. Så gik han ned i køkkenet og ned under og rumsteder lidt. Så kom han op lidt 5 minutter. Ja, det kunne han sgu ikke finde ud af. Han lavede nu et knækbrødmost. Nå, så måtte jeg jo selv gå ned, ikke? Så kom jeg ned, så var min helt friske ost, den var blevet femkantet, ikke? Så gik den op i enderne som en gammel ost, og jeg fik det lavet der, og så tog jeg en bid, og så kunne jeg mærke den hele vejen ned, ikke? Og det var helt tørt i munden, ikke? Jeg kunne mærke det der stykke knækbrød, ikke? Jeg skulle ikke have mere med. Det er det vildeste, jeg prøvede. Der var mange andre detaljer, men det var nogle af dem. Det er jo det er underbevidstheden, der laver billederne for dig. Ja. Og det du ikke ved i underbevidstheden, der laver billedet. Så snart du har afsløret din underbevidsthed, så kommer der ingen hallucinationer. Jeg tog 2 Cloud9, jeg sad bare der skete ikke en skid. Jeg sagde, hvad fanden sker der? Der var ingen farver på væggen. Jeg havde ventet på, at der skulle komme tæpper på væggene lige pludselig, som der gjorde i gamle dage. Der kom ikke en skid, du. Det eneste, jeg kunne gøre, det var, at jeg havde en lampe. Stor, tung, sådan en glaslampe. Det var en stor, gammel en. Jeg færede den til Peter senere hen. Så sagde jeg til den, drej venstre om, ligesom et pendul. Man har i hånden. Så sagde jeg bare til lampen, drej venstre om. Så begyndte den at dreje venstre om lampen. Så sagde jeg stop, så stoppede den. Højre, sagde jeg så drejede den højre om. Jeg kunne simpelthen styre den med min mind, den der lampe. Ligesom en pendul, jeg kan styre i hånden. Det kan jeg også gøre i hånden, jo. Men jeg kunne bare gøre det uden nogen snor i den. Den hang bare deroppe. Men det var det gav mig den ekstra energi til at lave mindpower, eller kan man sige. Ja. Men der var ingen hallucinationer eller noget, der var ingen ændringer eller noget, det var bare mig, der sad der. Fordi det er jo ligesom vand, det hele, altså lige så klart. Men jeg vil sige... Og det er fordi, der er ikke noget i underbevidstheden. Underbevidstheden spiller ikke nogen roller, fordi jeg har været igennem en proces, hvor jeg transformeret alt det lort der. Så kommer jeg til at tænke på, hvad er det derfor, at jeg ikke oplevede noget på de første mange trips der, det virker simpelthen ikke på mig. Nej. Og min kammerat der sagde, han hang ude i universet der som en planet, frit svævende der, ikke? Og han så enormt salig ud, ikke? Og jeg fattede ikke en brik der, det virkede overhovedet ikke for mig. Nej. Men så, da jeg
5. eller 6. psilocybin-trip der, så virkede de alle sammen lige pludselig på en gang. Nå. Og så kunne jeg se tilbage i det der syretrip der, at de faktisk havde virket, de andre. Jeg vidste det bare ikke. Nej, okay. Nå, jeg vidste det godt, jeg havde prøvet det før, men der var bare ikke noget på, for det løb lige igennem underhylderen, det var uden at lave nogen, der var ingen forhindringer, vandet løb bare igennem, det var nok. Men da jeg fik det der psilocybin, der får man jo nogle tørrede svampe, så siger... Ja, det synes jeg er latterligt, den der type synes jeg bare er ligegyldig, den man plukker i dyrehaven der. Det synes jeg er lidt til grin bare. Det er det ikke, fordi det er jo det naturlige, ikke? Ja, det virker om, men jeg synes det er kedeligt bare. Det var det ikke. Jeg sagde til ham, jeg kom hjem til nymåne, efter at have kørt taxa i 3 måneder i København. Kom jeg hjem til lejren, så sagde Peter der, hele lejren er på psilocybin, ikke? Har du fået din portion? Nej, det har jeg ikke. Nå, jeg sagde, jeg vil heller ikke have noget, det virker jo ikke for mig. Nå, vi kigger sådan op og ned, men du er jo så stor, ikke? Så du skal have dobbelt portion. Så fik jeg 20 i stedet for 10, ikke? Jeg mente, dosen er 20 af de der små. Jeg plukkede dem selv ud i dyrehaven også. Ja, det er også godt. Jeg har ikke dyrehaven, men på nogle store vidder ude ved hjertemålet der. Jeg var ude med Lisbeth, vi skulle ud og plukke svampe. Og jeg havde hold i ryggen, jeg kunne kræfte med dårlig gå, der var inde. Og så kan jeg huske, at der var sådan et træ, der var sådan skråt, det lå sådan skråt der, så tænkte jeg, passer lidt, der kan jeg lige lægge mig, så lagde jeg mig over med det der træ der. Og så sagde jeg til træet, ved du hvad, jeg ved, at din aura er bedre end min, kan du ikke lige give mig en hånd her, der var inde. Og så ligesom jeg sank ind i træet, så sagde det bare, og så røg det der ud af hovedet på mig. Og spændingen der, så pludselig havde jeg ikke hold i ryggen mere. Og så det første jeg så, da jeg lukkede øjnene op, det var de der åndssvage svampe. Pludselig kunne jeg se dem, og så var de bare over det hele. Så vi plukkede hurtigt 20 af dem og ud dem. Ja. Men altså, nu har jeg jo prøvet andre typer af det der, ikke? Så jeg synes, det er sådan lidt ormet, du ved nok. Jeg synes ikke rigtigt, der var noget at hente der. Jeg har prøvet meskalin og rigtige svampe. Der var et orkester, der hed Magma engang. Et fransk band der. Der var ham, trommeslageren, hans familie havde et stort sådan en farm, hvor de lavede champignon og sådan noget. Så havde han så taget en af de der huse der, så lavede dem om til psilocybinsvamp. Han havde bare med, han gav Kim Larsen og mig sådan en kugle simpelthen af psilocybin. Og det, så skulle vi jo prøve det. Det var vi så. Larsen kunne ikke så godt lide det. Men Ole Frø og mig, vi havde det bare virkelig sjovt. Og vi spillede bare røven ud, mand. Vi spillede nogle koncerter der på det der stof der. Men Larsen er jo lufttegn. Han er i forvejen allerede deroppe, forstår du, hvad jeg mener. Han behøver ikke noget af det der, fordi han er luft. Du ved nok, så han flyver op med det samme. Så han havde brug for virkelig et anker til at give ham jordforbindelse i stedet for. Det var ligesom det, han havde brug for, ikke? Kan man sige. Fordi han er flyvende hele tiden, du ved nok. Hvilket tegn er han? Han er skorpion, ligesom mig. Okay. Ja, det har jeg da godt med skorpion. Så han, min søn er også skorpion. Nå, jamen han flyver, Larsen. Nå. Han er født enten helt i starten eller i slutningen af vægten, det er ikke helt sikkert. Det mener jeg, det er ikke den 26. oktober eller sådan noget. Jeg har den 2. november eller sådan noget. Vi er lige sådan 3-4-5 dage fra hinanden i fødsel, ikke? Min søn er den 8. november. Nå ja. Og jeg er krebs. Og du er krebs, okay. Du er hjemmet. Hvad er jeg? Home sweet home. Ja. Jeg er kreativ, og jeg er sød ved pigerne. Og Ja. Men altså, der er heller ikke andet at gøre. De kan godt lide mig. De kan jo ikke gøre for det, nogen af dem. Man skal virkelig være sød ved dem alle sammen, fordi de kan jo ikke gøre for det. Vel? Det hele er jo skabt i uvidenhed. Og det eneste, vi kan sige, er, at gider det må gå der godt. Ja. Og jeg er billedmager, jeg er dokumentarist, og jeg kan godt lide at lave film, og jeg har flere film med dig på YouTube allerede. Jeg optog den koncert i lejren også. Hvor du var? Var det ikke sidste år? Hvilken koncert i London? Nej, i Thylejren om torsdagen. Der.
gratisdagen der. Jeg elsker dig, Møller. Søde klaptræ. Ja, men da jeg mødte Jakob Holt der i lørdag, så sagde jeg, goddag, min søde ven. Det siger Stig Møller altid til mig. Ja. Så nu vil jeg sige det til dig også, Ja. fordi han er så sød også, Jakob Holt. Ja. Han er skide sød også. Ja. Men han har så travlt, så han er så stresset. Han er så stresset, så han ikke kan huske noget. Så han sagde, at han var dement. Så sagde jeg, at det er altså usundt at være så stresset der. Han var helt ved siden af sig selv. Det første, man skal lære her på jorden, det er, at man ikke skal have noget. Så holder meget stressen op, jo. Du skal bare huske, du skal ikke have noget. Du er for at give noget. Han påtager sig alt for meget. Ja. Se, hvad jeg skal op derude, du. Det kan jeg høre.
Og så videre. Ja. Nej, jeg kan meget godt lide klaptræet. Ja, Jeg synes, den er meget sød. det synes jeg også. Ja, ikke så meget, du. Man får være trist. Spiller vi 40 eller... Det var Der er glemt sine sokker. Nej, det var endnu sådan sin trusser op til dig. Jeg troede op, ja. Så sagde du noget med... Ja, de er lidt for sent ude. til en gammel mand med billeder på dig. Jeg har haft tilbud af andre kvinder også. Så. Ja. Men jeg må indrømme, det er for sent nu. Må vente til næste runde. Ja.
forskellige numre. Spillet mange gode numre. Det er sådan en krølle i nakken her. Det er sjældent, man ser det. Hvordan kommer den fra? Jeg har bare ikke fået den med, da jeg klippede.